Ja. God aften, Nykøbing. God aften. Dejligt at se så mange mennesker på vores torv. Tredje dag i festugen. Vi havde lige en pause i går søndag, og så er vi også fast igen til at køre derudad frem til torsdag. Og det her, det er jo traditionen, tro, kan man sige. Orkester, I skal møde nu, dem har vi også med hver eneste år, og det skal vi have. Nu kan vi bare ikke undvære på torvet. Sådan det. Det er faktisk blevet vores husorkester også. Så nu skal I have de næste mange timer. God musik, og der må danses med os, men det får I nok lidt mere at vide om. Giv dem en kæmpe hånd, her kommer de. Candies! Tak skal I have. Jeg må også herfra rigtig hjertelig velkommen til alle sammen. Dejligt at være tilbage. Ny weekend. Vi har altid tradition tro en dejlig aften her på torvet. Og vi har bestilt det rigtig gode vejr til i dag, så vi håber selvfølgelig, at I så også alle sammen har medbragt det rigtig gode humør. Hej det! Jeg prøver lige en med. Har vi taget det gode humør med? Sådan skal det være. Vi skal synge lige sammen i dag. Vi skal spille en masse musik for jer. Der er dejligt koldt øl i fadelshanerne over. Og alt det her skal nok blive en rigtig fin aften i aften. Vi skal i gang med musikken, og jeg tror, vi starter et nummer, hvor det egentlig sådan rigtig startede for os. For alle var sådan, vi skal skrue tiden tilbage til år 1992, og så lyder sangen nogenlunde sådan her. Jamen, vi har jo 25 års jubilæum, det har vi til januar næste år, helt nok det 4. januar. Og det vil sige, at vi startede vores band 4. januar 1989, oppe i Thisted. Hvor vi, vores allerførste job, det var så med til det berømte Enkeballe, der var oppe i Thisted. Ja. Ja. Og nu er det dag, I jo blevet meget kendt hernede, og på Nykøbing Falk, fagestuer og spiller hver mandag, når fagestuen ikke kører. Det. Hvordan synes du, det er forløbet? Har du været tilfreds med de koncerter, der har været? Ja, det var fantastisk at spille hernede, og efterhånden så kender vi jo rigtig mange af folk, der kommer lige ved torvet her. Så vi har haft nogle super skønne aftener, det har vi. Og kommende gennem rigtig mange år. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange år vi kommer, men det er rigtig mange efterhånden. Så det er altid dejligt at komme til Nykøbing. Jamen nu har vi lige kørt 7 job her på 6 dage, så nu bliver der en enkelt fridag. Og så kører vi så 6 job på 5 dage. Så det er sommersæson i øjeblikket, og det betyder travlhed for os. Der er en masse sommerfester, festuger og alle mulige forskellige jobs, vi spiller til. Så, og vi spiller job både her i Danmark, vi spiller job i Norge og Sverige også her over sommeren. Så vi kommer lidt rundt omkring. Vi er i gang med at lave sådan et jubilæumsshow, som skal optages den 19. september oppe i Holstebro Musikteater. Hvor vi også får gæster og artister med. Denne gang der kommer Simone Rossi og Hansi Hinders her. Og der kommer et par andre artister med også på showet der. Og det skal så i julehandlen, og skal køre på tv lige efter nytår, hvor vi så har 25 års jubilæum. Og ja, så går vi i gang med at lave en ny kandidat igen til næste år. Jeg siger mange tak for hjælp. Tak selv. Og så må I have en god koncert i aften. Tak for det. De er venner, som jer, man skal have. De tre medlemmer fra Folkeklubben, som skal på scenen her senere i aften under Nykøbing Festuge. Og jeg vil da starte med at lige høre, hvad er det for noget musik, som publikum kan forvente at høre? Jamen det er jo dansksproget folk pop, kan man kalde det. Ikke? Altså danske tekster med rødder tilbage, altså der, til salmebogen og til litteraturen og filosofien og sådan noget. Ikke? Og som forhåbentlig også peger lidt fremad. Og så er det jo ja, original musik på dansk. Hvor længe har I spillet sammen? Jamen, vi har spillet sammen i 2 år. Nu har vi startet, var det maj 2011, ja. Hvor vi mødtes og havde vores første koncert i Folkets Park på Nørrebro. Og så er det jo bare gået derudad siden. Har spillet vel mange koncerter. 250 koncerter på 2 år. Så vi startede lidt på gadeplan, og nu er det så langt om længe endelig rykket sig ind på de lidt større scener, som den i aften. Men vi har dog, skal vi lige sige, spillet på Strøget her i Nykøbing tidligere i dag. Så vi har ikke helt glemt, hvor vi kommer fra. Hvordan blev det modtaget her på gågaden? De virkede glade for det. Ja, det synes jeg. Der blev klappet øl og så videre. Vi fik endda solgt nogle af vores glæder, og det var skønt.
Hvis man skal sammenligne jeres musik med andre kendte kunstnere, kan man så fremhæve nogen? Jamen, der er masser at rive ned af, ikke? Altså, det er jo klart, når det er tekster på dansk, så vil det jo lige hurtigt blive Niels Skousen, C.V. Jørgensen, Anne Linnit, Kim Larsen. Den dur der, men musikalsk er der også alle mulige andre referencer. Vi kommer tre forskellige steder fra, rent både geografisk, men også musikalsk. Så der er jo der er referencer helt tilbage fra Mississippi John Hurt og yep. Bob Dylan er, kører meget derover. Ja. Og Rihanna, jeg en rigtig pop-bang. Jeg har tænkt på Rihanna og et band, der hedder Chairlift og sådan noget ting, som jeg kiver lidt inspiration fra. Så er det så også de forskellige kunstnere, I nævner nu, som har været jeres inspirationskilde til at skrive musikken? Helt afgjort. Altså, det er jo det, vi selv lytter til, og det, vi selv dækker. Det bliver vi jo også inspireret af, det er klart. Er det alt sammen noget musik, I selv har skrevet, eller spiller I også nogle kopinumre? Vi spiller absolut kun vores egen musik. Det er det, vi synes er udfordringen, og synes er skægt. Så, vi har altid kun spillet vores egen musik. Ja. Har I nogle drømme eller planer om fremtiden, hvad de skal føre med sig, det her? Jamen altså, man kan sige, lige nu her i vrøvlende stund her, der står vi jo midt i en drøm. Altså det her med at komme hele landet rundt. I så smukke byer her ved, som her ved Guldborgsund og hvor vi ellers har været. Det er sådan set, hvis bare den her drøm kan blive ved, og det kan den jo, hvis vi bliver ved med at lave gode plader. Vi har også festivaltur. Vi har 35 sommerjobs her. Og så når den slutter, så går der 12 dage, så starter vores efterårstur. Så det er jo bare, vi står midt i drømmen nu, og så klør vi jo bare på. Hvor er det største sted, I har spillet henne? Det var vel Fælledparken til 1. maj i Fælledparken, ikke? For 35 eller hvad? 35.000. Som alle sammen lyttede. Jamen altså, så skal vi spille Skanderborg Festival, og de der Jelling har vi spillet på, og Nibe og Storvægge har vi været og spillet opvarmning for Peter Sommer. Vi har lige spillet opvarmning for Kim Larsen i Skovdalen i Aalborg her i lørdags, så vi er brandvarme. Vi glæder os til at høre jeres musik. I skal have mange tak. Selv tak. Tak. Selv tak. Og skål. Så sagde vi, det er en blanding af Rihanna, H.C. Andersen og Clint Eastwood. Så han, det ville han da gå op og tjekke ud, men han ville gemme sig et sted på torvet, og så ville han nynne et lille kor. Måske ville han synge igennem, hvis resten af torvet faldt ind i koret. Vil I hjælpe os med at synge med? Vil I være vores bagmænd for en enkelt sang? Her kommer der en sang, som hedder Bagmænd og Supertanker. En sang, der har ligget nummer 1 på Radio Lolland og nummer chok på Nykøbing Falsters Danstop i mange uger. Bagmænd og Supertanker. Det er rigtig dejligt. Vi har glædet os sindssygt meget. Vi har faktisk aldrig spillet en koncert hernede, heller ikke i omegn, så det har vi ventet rigtig længe på. Det var det virkelig også på tide, at vi fik lov til at spille for vores gamle by. Så vi er jo herfra, vi har gået på gymnasiet her i Nykøbing. Så vi er jo, vi kender godt byen, og det, vi kalder det altid for hjem. Lolland Falster er jo et eller andet sted, der vi kommer fra. Så. Men det er gået stærkt med jeres succes. Det er vel ikke andet et par år siden, at I startede op. Hvordan er det, at det er gået så hurtigt? Det er jo
rigtig dejligt. Altså man kan sige, vi har brugt rimelig mange år på at lave den plade, der så lige er kommet, men siden af vores første single kom i sidste år, der er det gået rigtig stærkt, og det skal man ikke klage over. Det er jo bare fordi, det går rigtig godt, og det er vi sindssygt glade for. Tak nemlig. Hvor mange steder er I sådan ude at spille? Er det flere gange i løbet af en uge? Ja, altså lige nu er vi afsted hver uge, ikke? Og kører på rundt omkring til festivaler og hvad der ellers er. Så jeg tror, vores sidste sådan festivaljob, der slutter vi af på Skanderborg, tror jeg, i næste uge en gang. Så det er egentlig det, og så skal vi ud på vores egen efterårstur, som er hele Danmark, hvor vi simpelthen ligger Danmark ned. Hvordan er det at have fået sådan en succes og leve på den måde, I gør nu? Det er jo super dejligt. Man kan jo ikke ønske sig mere, men vi har aldrig nogensinde regnet med noget, og det skal man heller ikke gøre. Vi har selvfølgelig troet på os selv, og det er også rigtig vigtigt. Og jeg synes også, vi har gjort et kæmpe stykke arbejde for at nå hertil. Det er ikke bare held. Så mega glad for, at det betaler sig at arbejde hårdt for det, man gerne vil. Hvad med fremtidsplanerne? Har I nogle drømme måske om også at gå udenlands? Ja, altså nu starter vi i hvert fald lige i Danmark først, og så må vi se, når vi har solgt 5 millioner plader, så kan vi begynde at kigge ud af. Men lige nu så er det Danmark. Halløj. Har I det godt? Yes. Nyder I det gode vejr i dag, til at holde ud og være udenfor os, kan man sige. Jeg skal synge lidt for jer, og jeg tænker, at jeg tager nogle af de numre, jeg har lavet i programmet, og så kan I få min nyeste single også til sidst. All these accidents that happen all over the dark. Coincidence makes sense. God dag og rigtig hjertelig velkommen. Jeg var lige ved at sige god aften, men det passer ikke rigtigt i nu. Vi fra Nykøbing Falster Sportsdanserforening. Au, det var et langt ord. Så vi kalder os for NFS Dans. Men vi har tænkt os lige at præsentere lidt af det, som man kan lære, hvis det er, man går til dans i NFS Dans. Det er højere end det der. Sådan. Vi er lige så højt.
og I kan garantere at genkende nogen af dem. Er I klar? Der er ikke nogen, der besvarer mig. Hope you paid Medicaid, Rick Frost and Blue Shield. I caught the nigga up, I asked him how he wanted to turn. He caught his man. Shake it out for the girl. Stand in the front and shake it out for the girl. Stand in the front and shake it out for the girl. Stand in the front and shake it out for the girl. Let's go. Show you this drop. Show you this drop. Show you this. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Yeah. Ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Altid godt kunne lide at komme i Nykøbing. Jeg har været så mange gange med så mange forskellige ting. Ja, sæsonen har været forbi med tag ud søgen. Den er først færdig den 28. november. Det er sidste job i år. Ja. Men vi siger tak for... Tak selv. Og... Det tilfælde, altså vi har alle sammen haft interesse, og jeg mødtes med en anden fyr, som nu ikke er med mere, hukket op med ham, og vi spillede to guitar og en sanger. På det tidspunkt var det ikke mig, der sang, det var ham, der sang. Så lavede vi nogle tracks på en computer, øvede det til det et års tid, så var vi sådan lidt ude at spille. Men med den konstellation, det var den, skal ikke ud på den lange, så den korte version, det er, vi har spillet det her i cirka 4 år. Jeg skal også lige spørge en gang. Hvor længe har I spillet sammen som gruppe på Gansborg? Knap 4 år. Og der startede det hele? Der startede det som den konstellation, det er nu. Så vil jeg høre, I spiller jo kun udelukkende Gasolin og Kim Larsen. Ja. Og der er ikke noget andet på repertoireet end det i dag. Nej, vi plejer sådan at holde os til det, vi kan, og det er det, vi er bedst til. Ja. Hvis folk spørger, om kan I spille Himmelhunden? Så det er jo tosset, når jeg står og ser sådan her ud. Og nu efter det, jeg selv har oplevet og set, der synes jeg, altså, I er gået meget godt i bedre med Gasolin. Okay, det var godt at høre. Og så vil jeg lige høre dig her til sidst. Har I mange jobs omkring at turnere, I skal ud på? Jamen, vi har jobs, men vi vil gerne have flere. Så hvis dem fra Skanderborg og alle de andre, Langelandsfestivalen osv., kigger med, så vil vi meget gerne kontakte os via hjemmeside og Gasbox, så vi vil gerne have flere jobs, det er helt sikkert, men det er jo ikke jobs, der kommer jo ikke af sig selv, der skal jo arbejdes for det. Der skal knokles noget, ja. For at få penge i kassen. Kan I få det til at løbe rundt? Ja, vi får det altid til at løbe rundt, og det er jo spilleglæden, der driver værket, det er overhovedet ikke økonomien. Hvis ikke man fik penge for det, så tror jeg bare, at vi spillede for en bøsse og en sodavand. Og så gjorde vi det sgu egentlig alligevel. Men det er lysten, der driver værket, og det er det vigtigste frem for alt.
så har jeg fanget stor del af bandet Cider, som også har spillet her ved Nykøbing Festuge. Og det er jo så en helt anden årsag, jeg lige har hævet jer til side, fordi I er samtidig også hovedkræfterne bag den nye NFH-sang, som lige har haft premiere på Radio Sydhavsøerne, og i morgen på den sidste dag her under festugen også bliver spillet fra den store scene. Kan I lige kort rise op, hvordan I er kommet ind i det her projekt her? Ja, det er jo nok drejende. Ja, men det kan godt være, det er. Jamen, altså, jeg sidder dagligt nede på Folketiden, og dernede der havde jeg så kontakt til Søren Jacobsen, som er direktør i NFH. Og vi havde sådan en lille snak om, om NFH ikke men bare ryge op i ligaen, skulle have en ny slagsang. Og i min kraft som, skal vi kalde det musiker, så deltidsmusiker, så, så havde jeg nogle kontakter, der kunne hjælpe med det. Og derfor så gik vi ind i gang med det projekt. Og det er jo jer to, der har skrevet teksten i forening. Hvordan har det været at skulle lave sådan en tekst? Det har været lidt specielt, fordi man skal jo tænke sådan lidt folkeligt, og hvad virker sådan til en holdboldkamp, og sådan, vi skal jo stå sammen, og vi skal, man kender det fra alle de der, vi røde og hvide, og så videre. Men vi prøvede at spare os frem, og så kom vi ud med noget. Så, ja, det er lykkedes rigtig godt, altså. Det er blevet en folkelig sang. Det var ligesom det, som man gerne ville, men udover det, så ville man også gerne ramme den lidt yngre aldersgruppe, og det er sådan lidt det, vi har prøvet med sangen. Den er, samtidig med at musikken er lidt ung og frisk, hvis man kan sige det sådan, så har den også en humoristisk tilgang, teksten, hvis man kan sige det sådan. Så. Nu har I jo lige haft premiere i dag, så det er ikke sikkert, at I nåede at få så meget respons, men har I hørt nogle tilkendegivelser om, hvordan sangen er blevet modtaget? Der var lidt respons på Facebook, da den fik radiopremiere, vil jeg sige, og ja. De var da forholdsvis positive. Ja. Og jeg synes egentlig, at den er blevet taget godt imod. Jeg har også de folk, som har hørt den, og som også har hørt den løbende proces, har også været utrolig glade for det, så der har været gode tilgængegivelser hele vejen, faktisk. Så det er rigtig godt. Og det er jo dig, der synger for. Hvordan er det værd at blive udvalgt til det? Jamen altså, det er jo en ære. Ej, men altså, det er jo altid sjovt at stå i sådan en studie. For mig er det i hvert fald, så at prøve kræfter med noget nyt, det er jo altid spændende. Og så er det jo altså, en virkelig god sang, så jamen, det er det. Og du skal også med på scenen i morgen, når der skal fremføres første gang live. Ja, det er det. Det er i morgen. Sammen med pigerne, bagved, som synger noget kor til, og det skal nok blive godt. Det er alle håndboldpigerne fra NFH, der kommer og skal spille. Har I prøvet at spille sammen med dem og prøve at se, hvordan det virker i forhold til måske kun selv at stå i et studie? Nej, det har vi faktisk ikke. Det bliver en urpremiere på hele muligheden, både på nummeret og på optræden med de her håndboldpiger. Og jeg tror nok, de er måske lidt mere spændte, end vi er i virkeligheden. De har jo aldrig prøvet sådan noget, så de er vant til at løbe rundt på håndboldbanen. Ikke? Vi er jo som regel på scenen, og fungerer jo rigtig meget på scenen, ikke? Og så... Jamen, det bliver rigtig spændende for dem, tror jeg. Det er jeg slet ikke i tvivl om. I skal i hvert fald have held og lykke, og vi glæder os meget til at høre sangen. Tak for det. Morten der. Ej, de skal lige klappes rundt om hjørnet der og ned ad gågaden. Godt gået. De er ude på 7 minutter og 42 sekunder. Og de ser ud til at klare varmen fantastisk flot. Det er jo virkelig, virkelig varmt i dag. Og så kan vi se nogle af ungdoms- og børneløberne komme ind der. For eksempel løber nummer 1 fra festugeløbet her, kommer rundt om hjørnet her i en vildt, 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 vildt tempo. Og der er virkelig, virkelig mange, der bare fortsætter og fortsætter og fortsætter. 218 løbere har meldt sig til. Ja, så er det lige der. Nu skal vi lige have afbrudt det her. Er I klar? Fantastisk godt. Og fortæl mig, hvor langt det er. Er der nogen, der er ikke til at stoppe, når der fortsætter rundt om hjørnet? We'll be right back.
I vores vej rundt her på Marieløst, hvor der er masser af boder og stande, er vi kommet til en stand med et bemærkelsesværdigt navn, Støt Bollerne. Kan du løfte sløret lidt mere for, hvad det dækker over? Ja, det kan vi selvfølgelig godt. Altså, det drejer sig om, det er, at vi skal have mænd gjort opmærksom på, at der er noget, der hedder testikelkræft. Og det gør vi med vores vogn, Støt Bollerne. Støt Bollerne-kampagnen startede vi i oktober sidste år. Nu skal vi have en masse mennesker til at gå ind på Facebook og like det, så de har forstået, at det er vigtigt, at mænd de også kommer ud og får sig tjekket. Nu har vi jo snakket om de der bryster i årevis, så nu skal vi have gjort lidt ved mændene også. Hvordan er I kommet med i det her arrangement her? Det var vi, fordi vi var på Døllefjælde Musse, og der mødte vi mødrehjælpspigerne nede, og Gitte, som jo står for det her arrangement, hun var med. Så hun spurgte, om ikke vi ville være med i det her også, og sige, at det vil vi selvfølgelig gerne. Fordi at det drejer sig om, det er, at vi kommer ned og får lavet lidt promotion på vores vogn. Så det er en af grundene til, at vi er her, og det er jo hyggeligt. Vores intentioner med det her, det er jo selvfølgelig, at mænd de sørger for at få sig tækket. Giv den høje gasdrenge, kom ud til lægen, og hvis der er noget, der går ondt, og får det tjekket, det er jo lidt svært. Også med, vi er jo lidt sejere, så hvis der er noget, der går ondt, jamen, så ser jeg at få det tjekket. Og jeg har fanget to ambassadører for Støt Bollerne, og hvorfor er I gået med i det her projekt her? Jamen, vi synes, det er et skide godt projekt at gå ind i og støtte til testikelkræft. Nu har vi hørt så meget om Støt Bryster, og nu synes jeg, det er mændenes tur til at have lidt shine også. Så vi synes, det er en perfekt organisation, og vi har valgt at blive ambassadører her og støtte et godt formål. Og I er jo en form for kendtise, må man sige, for I er jo kendt fra TV, og hvordan er I blevet det? Jamen, både mig og Victor, og vi har jo været med i Big Brother i år, hvor at vi inde i programmet blev rigtig, rigtig gode venner, og så har vi holdt det ved lige udenfor, og så ville vi gerne lave noget sammen. Vi vidste ikke rigtig, hvad det skulle være, men så kom der en sød fyr, der hedder John, og spurgte, om vi ikke ville med ind i det her projekt, som hjælper folk med testikelkræft. Så det synes vi var en super fed idé. Føler I selv, I får noget af at deltage i sådan et projekt her? Altså, det giver meget for en selv også, at man ligesom føler, at man bidrager med noget. At man gør en forskel, og det gør også en glad selv jo. At man ligesom er med til at gøre en forskel, og skabe opmærksomhed på det her problem, som det er. Og det synes vi er super fedt, at vi kan det. Og hvad er jeres opgave helt præcis her på Marieløst i de her dage her? Jamen, vores opgave er jo at vise ansigt ud til og ligesom forklare folk, hvad er det for noget, vi har med at gøre. Og ligesom gøre at vi også vil være med til at gøre en forskel, og at vi ikke føler os hævet over andre. Vi er bare ganske almindelige mennesker, som også gerne vil gøre en forskel. Og nu har vi jo hørt, som Victor også sagde før, vi har hørt så meget om Støt Brysterne og de her ting, så det er vigtigt, at vi som byer også kan være med til at gøre noget, som måske kan ramme os en dag. Så det vil vi gerne være med til at kunne forebygge. Yeah. Det var, hvad Nykøbing Falster Multimedieklub havde valgt at bringe i dag. Vi er tilbage igen i næste uge, samme tid. Tak for nu.